En fed og fyldig suppe eller en sprød galet Hokkaido behøver ikke være kedeligt. Sensommeren er over, og butikkerne buner af en af sæsonens sidste råvarer, nemlig græskar. I mange år havde jeg et anstrengt forhold til græskar, men de har for nylig fundet en plads i mit køkken, især Hokkaidoen, som vi skal kigge på i dag. Jeg har to Hokkaido her. Vi starter med suppen, og til den bruger vi den lille orange. Der er mange opskrifter, der foreslår at skrælle Hokkaidoen, men hvis du køber økologisk, og skrællen ser nogenlunde pæn ud, så synes jeg ikke, der er nogen grund til det. Når du skal åbne sådan en satan her, så find et sted, hvor græskarret lægger ligger stabilt. Stik din kniv ind på midten og læg vægt i, mens du holder imod på den anden side. Og så vend 180 grader og tryk ned igen. Det er langt sikrere end at prøve at skære hele græskarret over på en gang. Skær græskarret i kvarte, fjern kernerne med en ske og skær kvarterne ud i halvanden til 2 cm tykke skiver. Det hele bliver blendet til slut, så der er ikke nogen grund til at være præcis her. Jeg var virkelig ikke fan af græskarsuppe, indtil jeg prøvede den her version, hvor græskaret ristes grundigt i ovnen, inden det bliver til suppe. En lille tur i ovnen giver det en helt anden dybde, end den der lidt kvalmesøde smag kokgræskar godt kan have. Derfor kan skiverne nu bredes ud på en bageplade og få selskab af to løg, som jeg har skåret i kvarte. De får også 5-6 fed hvidløg med skrald, olivenolie generøse mængder salt og peber, lidt chiliflager og så en grundig massage indtil alt er dækket i olie. Det her er den simple version, men man kan sagtens smide andre grøntsager med også. Tomater for eksempel bliver rigtig gode på den her måde. Men anyway, det hele kommer ind i en ovn på 200 grader i cirka 40 minutter, eller indtil Hokkaidoen er gennemstegt og det hele har fået lidt farve, men ikke er brændt. I min ovn så det sådan her ud efter 40 minutter. Hokkaidoen er brunet, løgnen er karamelliseret og hvidløget er blevet helt mushy inde i skrælden. De her stegte hvidløg kommer til at give en vidunderlig smag til suppen, men vi skal lige have skrallen væk, så sørg for at fjerne den. Når hvidløget er pillet, så tænd for en mellemstor gryde og giv det en chat olie. Her har du nu muligheden for at krydre din suppe, som du har lyst. De ovenstegte græskar og løg har rigtig meget sødme, og derfor synes jeg, det klæder dem med lidt spice som modspil. Man kunne bruge frisk chili, noget ingefær eller nogle kraftige urter som timian og salvi. Men jeg har altid en teg rød kajepasta i køleskabet, og jeg synes, den gør det hele, uden at jeg behøver hakke eller snitte noget. Derfor giver jeg det en spiskefuld af det og lader det stege af et minuts tid. Derefter kommer alt fra brædepanden op i gryden, og jeg hælder noget vand på. Man kan sagtens lave den her suppe udelukkende på vand og græskar, men skal den være helt luksus, så bliver den fremragende med en dåse fed kokosmælk i også. Så jeg vil anbefale at komme sådan en i og lade den koge med i cirka 5 minutter. Når det lige har kogt op, så er det hele klar til at blive blendet. Vær grundig med tryllestaven her. Sørg for, at suppen er helt smooth og at der ikke er nogen chunks tilbage. Når du er tilfreds med teksturen, så kan du justere tykkelsen med lidt kogende vand og smage den til med salt, citron og honning. Lidt surt, sødt og salt til slut kan virkelig fremhæve smagsnuancerne i sådan en suppe. Den skulle gerne have en meget intens ristet smag, en naturlig sødme og en lille smule spice, uden at være decideret stærk. Server den med lidt olivenolie, græskarkerner, lidt friske urter og et godt stykke brød, og så er der noget meget nemt comfort food. Hvis du er mere interesseret i at imponere dine gæster, eller du mangler en sexet ret at tage med til et sammenskudskilde, så vil jeg varmt anbefale en galette. Det er en tærte, som ser meget fancy ud i forhold til, hvor nem den er at lave. Til den her opskrift har jeg lavet mig kraftigt inspirere af en ottolenghi opskrift så skud ud til en af de fedeste grøntsagskokke. Til min galet gjorde jeg nogenlunde det samme som før. Jeg fjernede kernerne og skar græskarret i skiver. Denne gang nogle lidt tyndere skiver, en halv til en hel centimeter, fordi jeg synes, det passer bedre til tærten. De får også løg og hvidløg og kommer ind i en 200 grader varm ovn, men denne gang kun i 25 minutter, fordi de skal bages videre i tærten. Efter 25 minutter ser de sådan her ud, og du kan tage løg og hvidløg fra til vores mascarponecreme. Til den brugte jeg 250 gram mascarpone, hvilket jeg så fandt ud af var nok til to tærter, men de sælges i bøtter af 250 gram, og jeg havde ikke plan om at bruge resten, så hvad fanden. Det fik lidt parmesan, salt, peber og så de ovnstegte løg og hvidløg fra før. Jeg havde også noget salvie, så det kom også op i. Derudover lavede jeg en sirup af saften fra en appelsin, halvanden til to spiskefuld honning og lidt salvie og timian. Det fik lov at koge ind i cirka to minutter, indtil det fik en lidt sirupsagtig konsistens. Husk, at sådan noget sukkerstas her, det er mere flydende, når det er varmt, så tag det af, før den er helt tyk. For at samle vores galet skal vi bruge en tærtedej. Den kan man naturligvis sagtens lave selv, og det er helt klart bedre. Men jeg synes, at færdiglavet tærtedej er et glimrende produkt. Og jeg købte en masse af dem på tilbud for nylig, så jeg snyder altså lige her. Hvad end du har lavet den selv eller købt den, så rul din dej ud på en bageplade. Spred 125 gram mascarponecreme ud til ca. 2 cm fra kanten og fordel græskarskiverne pænt ovenpå. Jeg følte mig lidt bougie og smed også lidt pistagenødder på, men de kan selvfølgelig udlades eller byttes ud med en anden nød. Til slut gav jeg den lidt mere salt, foldede kanterne op hele vejen rundt og hældte apelsinsiruppen ud over det hele. Det er fandme fashion kom den i ovnen i ca. 35-40 minutter ved 180 grader. En hjemmelavet mørdej vil måske bage lidt hurtigere, men med købedejen tager det altså noget tid. Især bunden kan være svær at få perfekt, så hvis toppen begynder at se meget færdig ud, og bunden ikke har taget farve endnu, så skift ovnen over på undervarme. 40 minutter senere kommer den ud med en boblende ostecreme og Hokkaido, der er karamelliseret med appelsinsirup. Men du er lige nødt til at vente et kvarters tid, før du kan spise den og så ledes to meget forskellige retter, der begge fejrer det bedste ved Hokkaido. Giv dem et skud. Det er luksus.